When I walk on by, girls be looking like Debbie Fly. I pimp to the beat, walking down the street and my new the freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out control. Lige lave en hurtig instruktion af vores hus. Så forområde til alt det der vi nu skal her omkring. Så vi har nogle chests og en gang uden for os, hvis jeg lige hurtigt kan nå at vise jer den. Hele vejen ned til strandhavet ting, så det var starten. Her er nogle af vores gæsteværelser med nogle fine planter. Fine. Er de ikke fine? De er virkelig fine. I skal lige huske at lukke dørene. Så. Sukkerrør. Videre til næste punkt. Vi har en sukkerrørsfarm på den ene og på den anden side. Og det gror sindssygt hurtigt. Det starter videre til næste punkt. Det er lidt større, så de kan have deres chests herinde. Og det samme i det andet. Og den store sukkerfarm. Med en masse sukker. Og der er også glowstone. Og så, ja, det er lidt mærkeligt ud. Så har vi et lille fællesystem her. Så det fungerer vel rigtig godt for os. Og så kan jeg lige nå at vise jer. Også vores chests. Og så her. Og jeg håber, at I vil join. Jeg skriver IP'en og den kommende IP i beskrivelsen. Og så, hvis I ved noget om, hvordan man laver en server, så skriv det endelig også til mig og min ven. Som desværre ikke kunne være med i denne video. Så bye bye.